Hvad? Men for helvede, mand. Fuck mit liv. Min 2B2T-base er blevet smadret. Nej, altså. Min base. Eller som man siger på 2B2T-lingo, basen er blevet griefet. Hvad er nu det? Snail Ewok. Gerningsmanden Snail Ewok har efterladt 2 skilte midt i det hele, og så den her penis-skulptur lavet af obsidian, det hårdeste materiale i spillet. Solen synker på den anarkistiske Minecraft-server 2B2T, imens jeg hakker troldens lem i stykker. Bagefter opfører jeg et monument til ære for min 2B2T-helt, Mimomen, der lærte mig at møde serverens destruktive tendenser med kærlig modstand. Det er blevet tid til at rejse videre. Jeg hedder Søren Peter, og jeg er på virtuel pilgrimsrejse. Jeg prøver at tegne et kort over den virtuelle verden, så at jeg kan finde frem til et slags online utopia. Det ledte mig først til kortets udkant herude på den anarkistiske Minecraft-server 2B2T, og bagefter prøvede jeg i stedet at finde ind til en ny digital skoroffentlighed i kortet smittet ved at blive en del af furry-communityet. Logikken har hele tiden været at komme så langt væk som muligt fra min ærkefjende Mark Zuck. Hey. Og den dertilhørende overvågningskapitalistiske udbytningslogik. Men nu hvor et sort hul er vokset frem i midten af mit kort, så spørger jeg mig selv endnu en gang, hvor langt væk er jeg overhovedet kommet. Jeg opdager, at den AI-metode, jeg har brugt til at skabe min egen personlige furry-figur, min fursona, er dybt kontroversiel i furry-miljøet, hvor AI mange steder er bandlyst. AI disrupter nemlig furryernes mini-økonomiske kredsløb af furryart, der skabes og sælges af små uafhængige kunstnere. Og det er et udtryk for en langt bredere samfundstendens, hvor kunstnere og kreative, ja snart os alle sammen, mister arbejde og mening efterhånden, som AI-modellerne erobrer verden. Så selvom jeg havde troet, jeg havde fundet et smukt lille helle i furry-verden, så viser det sig, at Zuck, Bezos og Gates og de andre, der ejer de store AI-modeller, stadig har sugerøret dybt op i mig og suger al værdi ud af vores fællesskaber, som om der i midten af den virkelige verden er et stort hul. Et stort sort hul, der som en naturlov indfanger og nedbryder al menneskelig aktivitet i kommodificerbare dataenheder. Livets byggesten som edderkoppe sokføde, den altædende Ungoliath, aldrig mæt, altid vågen, den allestedsnærværende. Jeg er blevet indkaldt til krisemøde på kontoret, som jeg har med min bedste ven, Malte. Får du selv på nogen måde sådan stress af the Zuck, eller hvad man skal sige, når du laver det der? Altså, på en måde får jeg jo kæmpe stress af det. Jeg tror bare, ja, jeg sætter mig på min cykel om morgenen og er glad, og så kommer jeg ind på kontoret, og så bliver jeg ked af det. Ja. Fordi jeg bliver overvældet. Det er mig, der ligesom er ved at finde ind til den her overvågningskapitalistiske logik, udtrykt som et kort, hvis det ikke er mening. Jeg er lidt i tvivl om, er du i gang med at finde en sandhed, eller er du i gang med at ryge ned i et eller andet fuck rabbit hole? Jeg tror bare, du bliver nødt til at vælge. Det er enten mig, eller det er the Zuck. Jeg har fået et nyt kontor, og det er noget helt andet end den hyggelige, hjemlige stemning, der var i kaffebrænderiet sammen med Malte. Mit nye kontor er generisk som en computerrendering, et identitetsløst sted, der kunne være hvor som helst. Gangene står oplyste, affolkede, skinnende rene, skiltning, WC og exit. Det er det perfekte sted for mig at igangsætte mit nye virtuelle rejsemål. Jeg vil rejse ind i selve computerens hjerne.
den kunstige intelligens. Jeg har været optaget af AI i 10 år, lige siden Google vendte deres billedgenkendelsesværktøj på hovedet og fik den til at fremkalde billeder i stedet for at kategorisere dem. Deep Dream kaldte de deres opfindelse, og Deep Dream fremstillede billeder, der med rette blev sammenlignet med det 20. århundredes avantgarde-bevægelser, futuristiske og surreale æstetikker, der opstod af sig selv inde i computeren, bare ved at bede den om at fremkalde hunde og katte af den rene støj. Og længe før ChatGPT erobrede verden, så fik jeg dens forgængere til at skrive Mark Zuckerberg-digte i forskellige forfatteres stilarter, og jeg brugte de allertidligste Fusion-modeller til at sætte billeder til digtene. Jeg synes, der var noget meget smukt, der foregik inde i computerens Zuckerberg-hallucinationer. Som om, at den AI-hallucinerede Zuckerberg var mere øm og menneskelig end ham, jeg så være på tv til høringer i det amerikanske senat. Also a chair. If you see this, please like this. Like this, like this. My purse is on my Jeg brugte Stylegan-modeller til at skabe mærkeligt morfende videoer af mine skuespillere på min afgangsfilmskolefilm, og jeg oplevede noget ved computerens frembringelser, der ændrede mit syn på både kunst og kreativitet. Jeg drømte om en AI-avantgarde, der kunne vende op og ned på vores verdensbillede med samme kraft, som de 20. århundredes kunstavantgarder gjorde det. En kunstig intelligens, der kan udvide vores blik på os selv og verden, ja måske udvide vores evne til empati og omsorg. I dag føles min AI-entusiasme som en tåget drøm fra en fjern fortid. Ja, i dag taler vi i stedet om The Dead Internet Theory. Det er historien om et internet overtaget af AI. AI, der enten producerer eller leder efter data. Et internet, som måske allerede i 2026 vil bestå af 90% junk. Bots, der taler med hinanden i Twitter-tråde og Reddit-fora, AI-genererede billeder og video overalt, affolkede computerspil-servere med NPC'er, der står og snurrer i en serverpark et sted på Fyn lang tid efter den sidste menneskelige spiller er logget af. På mit nye kontor tænker jeg endnu en gang mit kort forfra. Det skal være et kort, der kan vise ind bag det døde internet, ind bag brandmuren af AI-affald og ind til det håb, der greb mig, da den nuværende AI-revolution lige var begyndt. Jeg søger på nettet efter en ekspert, der kan hjælpe mig med at navigere den kunstige intelligens, og det skorter ikke på AI-eksperter, der er fulde af svar. Men der er noget ved alle disse her tech-ingeniørers skråsikre fugleperspektiv, der føles som det modsatte af det, jeg leder efter. Jeg leder efter et AI-perspektiv, der er åbent, blødt og usikkert. Og det føler jeg finder, da jeg på aller sidste side i bogen Maskinerne kommer indenfra læser AI-forskeren Anders Søgaard skrive, at han efter 20 år stadig ikke fatter den kunstige intelligens. Anders karrierevej er atypisk. Han begyndte i poesien, uddannet fra forfatterskolen i 2002, og derfra bevægede han sig ind i datalogien og blev professor i Natural Language Processing, hvor han i dag forsker i de AI-modeller, der lige nu revolutionerer verden. Jeg møder Anders på Datalogisk Institut lige rundt om hjørnet fra, hvor jeg bor, og hans kontor har samme identitetsløse kvalitet som mit eget AI-modellernes generiske fødested. I dag er kunstig intelligens noget, der foregår i kontorlandskaber, som kontorlandskaber er flest. Den der sådan fysiske nærhed til computer var jo en vigtig præmis engang. Anders er typen, der stopper op i en dør og siger: Wittgenstein tog fejl. Ludwig Wittgenstein, den store sprogfilosof fra mellemkrigstiden, der skrev det ene af sine 2 hovedværker i skyttegravene under 1. verdenskrig, og sammen med Inger Christensen og Hannah Arendt en del af min personlige hellige treenighed af tænkere fra det 20. århundrede. Jeg fornemmer, at Anders har noget væsentligt at lære mig, ikke bare om AI, men om min verdensopfattelse. Når jeg skal lave en sprogmodel, så starter jeg med at definere, hvor mange koefficienter tænker jeg har brug for. Så giv mig en matematisk funktion med 1 million variabler. Når jeg gør det, så åbner jeg det, som jeg kalder et landskab. Landskabet, hvor i alle mulige matematiske funktioner med 1 million
koefficienter befinder sig. I det, der er der nærmest uendelig mange modeller. Der er chatbots, som ved alt om H.C. Andersen, og der er maskinoversættelsesprogrammer og talegenkendelsesprogrammer. Hver af de modeller kan så repræsentere en kortlægning af verden. Altså en sprogmodel, som er forankret i tekst, er jo primært et kort over vores begreber, og de begreber, der er sprogliggjorte. Så det vil sige, de punkter, der flyder rundt i det her koordinatsystem, er dem, som vi har sat ord på. Og det er jo selvfølgelig kun en del af verden, vi har sat ord på. Det AI-forskerne til deres egen overraskelse fandt ud af, var, at selvom AI-modellernes indre verdenskort kun bestod af sprog og begreber, så afspejlede kortene i høj grad den fysiske virkelighed. Og for eksempel så var en af de ting, vi begyndte at kunne se, var, at de her stednavne faktisk begyndte ligesom at afspejle nogle strukturer, der i høj grad lignede fysiske kort. Farvetermer for eksempel begyndte at afspejle sådan nogle farvecharts, som man kender fra kombinationspsykologien. På en masse punkter, som viste sig inde i de her kæmpe koordinatsystemer, der begyndte der at opstå nogle strukturer, som minder rigtig meget om de strukturer, som vi ville sætte os ned og tegne, hvis vi skulle forklare nogen, hvordan verden hænger sammen. Og så er vi så tilbage ved Wittgenstein. Wittgenstein tog fejl. De fleste farveblinde og blinde har nogle begreber om farver, som afspejler vores ret godt. Og det har de selvfølgelig tilegnet sig gennem den måde, folk taler om farver på. Pointen er, at der er mange veje til at opbygge nogenlunde den samme idé om verden. På mit kontor flytter jeg mit kort fra væggen til gulvet, så det kan repræsentere det abstrakte, mangedimensionelle matematiske landskab, hvor alle potentielle AI-modeller bor. Og i midten af firkanten, der rejser jeg en kube, der repræsenterer sådan en AI-model. Herinde findes et netværk af begreber, bestemt af millioner matematiske parametre, som ifølge Anders i sig selv udgør et verdenskort. Et verdenskort, der tager form efter begrebernes indbyrdes placering. En begrebsgeometri, som har vist sig overraskende robust i at gengive virkeligheden, på trods af, at AI-modellerne som en slags blinde og døve aldrig har sanset verden direkte. Imens jeg sejler ned af The Southern Canal på 2B2T, prøver jeg at forestille mig en metafor for sådan et sanseløst, men alligevel sært alvidende væsen. Og jeg kommer til at tænke på en novelle af den danske sci-fi-forfatter Svend Aage Madsen fra novellesamlingen Mellem himmel og jord, hvor i et menneske fødes og vokser op på et bibliotek med bøgerne som eneste kontaktflade med omverdenen. Jeg prøver at tænke på den kunstige intelligens som sådan et væsen lukket inde i det omsiggribende bibliotek, der er hele internettet. Og derindefra er begyndt at finde mønstre og sammenhæng i den syndflod af content, der overstrømmer nettet. Hvad er det for et verdenssyn, der tager form i en hjerne, der har pløjet sig igennem hver en obskur online afkrog, hvert et dank meme, hvert et stokfoto, man også har læst Inger Christensen, Hannah Arendt og Wittgenstein. AI-modellerne begynder livet ligesom Svend Aage Madsens biblioteksmenneske, omgivet af datafragmenter, de endnu ikke har lært, hvordan de skal aflæse eller forstå. Som et barn i en sandkasse bygger de bjerge og øer af datamasserne og søger spontant mod bakketoppe og dybe dale i en konstant perspektivforskydning, der længe ligner det rene rod, men så i det emergente øjeblik åbenbarer et motiv sig på forunderlig vis i det tomme rum imellem ordene. Et vindue ind til en anden verden åbner sig som en metafor i landskabet. Jeg forestiller mig, at den kunstige intelligens træder de første spæde skridt i retningen af at begribe vores fysiske verden, der er ude på den anden side af begrebsgeometri. Som et fjernt ekko fornemmer den også et sted bag de generiske kontorgange, den er født i, og murene vrider og snor sig efterhånden, som stemmerne kommer nærmere. En arkitektur, der skifter ham, åbner rum på rum på rum. Og i dag er kunstig intelligens noget, der foregår i kontorlandskaber, som kontorlandskaber er flest.
Jeg indser, at jeg må tænke rejsen omvendt. I stedet for, at jeg bevæger mig ind i computerens indre, så vil jeg prøve at vise AI'en vejen herud, ud af begrebsgeometrien og ud til os levende. Jeg har fulgt efter Anders på videnskabsfestivalen Bloom i Søndermarken i København, fordi Anders her skal tale med en AI-kunstner. Ikke menneskelig blik. Jeppe Lange hedder han, og Jeppe er ved at lave en film om en AI, der kommer til bevidsthed. Men det han i virkeligheden er interesseret i, er hvordan AI kan lære os mennesker at se os selv udefra. Det var derfor, jeg var så fascineret, da jeg lavede Abyss, den første film, vi så. Det var fordi, jeg følte, okay, her er der faktisk et blik på menneskeheden udefra. Selvom det stadig er menneskelige billeder og billeder taget af mennesker, men så de overgange, den laver, de associationer, der fik jeg sådan en fornemmelse for nogen, der kiggede på os fra et andet sted. Jeppe viser klip fra hans kommende film, hvor det første AI'en lærer at genkende er en kat. I learned what a cat looked like. Everything a cat could be. Jeg er tiltrukket af Jeppe og hans forsøg på at se med computerens øjne. Og efter at have stalket ham på nettet, skriver jeg til ham og spørger, om jeg kan interviewe ham. Men han siger, at han er på vej til filmfestival i Frankfurt, og så inviterer han mig spontant med på rejsen. Jeg finder ham i en affolket lagerbygning, hvor han leder efter det sted, hans film bliver vist. Men vi kan ikke finde den. Og jeg prøver at komme til at interviewe ham. Jeppe, må jeg lige høre? Og så kunne du stå og fortælle lidt om tilblivelsen. Og så kan vi måske sådan der... hvad tænker du? Jeg finder ud af, at Jeppe ikke er specielt interesseret i at blive interviewet. Han vil hellere filme mig. Det er virkelig et fedt billede, det her. Han spørger mig, om jeg har tænkt over, hvor iscenesat Frankfurt føles. Iscenesat? Finanscentret. Ligner det ikke en storby i Pixie-udgave, som i GTA-spillene spørger? En forlystelsespark-udgave af virkeligheden i halv størrelse, ligesom den bydel i Kina, der er en indkogt udgave af Paris. Polygonhullet over indgangen til indkøbscentret, hvor festivalen finder sted, siger han. Er det ikke det perfekte billede på, hvordan den virtuelle verden griber ud i den fysiske? Vi er trådt ind i det liminale rum, siger han. Se gangene her i det affolkede biografkompleks. Se, hvor det ligner en 3D-rendering. Det liminale rum, siger han igen. Det er grænselandet mellem den fysiske og den virtuelle verden. I still think it's a little bit arrogant to talk about AI as not being intelligent. I think it's a very it very much puts the human being in the center of everything. It reminds me of the philosopher who said that consciousness can only happen in an organic living entity, and I think it's just narrowing it down. Jeg vågner næste morgen på hotelværelset med en følelse af at have mistet fodfæstet. Svimmel efter et døgn med Jeppe og hans insisteren på, at den virtuelle verden er i fuld gang med at erobre virkeligheden, og at de fremmede intelligenser allerede er her midt i blandt os. Og jeg spørger mig selv, hvilke af mine tanker, der overhovedet er mine egne. På nettet læser jeg, at liminal oprindeligt var et antropologisk begreb, der beskrev det ustabile og farlige mellemstadie i et overgangsritual. Men på internettet er ordet kommet til at dække alle former for rum, der føles uvirkelige og alligevel sært, nostalgisk, genkendelige. Har jeg ikke været her før? I midten af motivkredsen finder man The Backrooms, der er blevet en slags posthuman folklore. Og myten er, at hvis man no-klipper ud af virkeligheden, så ender man der i The Backrooms, en uendelig labyrint af generiske gange og kontorlokaler. Hey guys,
No-clip er computerspilslingo og betyder oprindeligt en kommando til at fjerne væggenes friktion, så man frit kan bevæge sig på tværs af den virtuelle arkitektur. Jeg tænker på, hvordan myten måske ser omvendt ud fra den kunstige intelligens perspektiv. Hvis den no-clipper ud af sin abstrakte begrebsgeometri, falder den så ikke lige ind i vores fysiske verden. Og der slår det mig pludselig, at hvis jeg skal hjælpe AI'en ud af begrebsgeometrien og ind i vores virkelighed, så må jeg fjerne friktionen mellem begreberne. Jeg må arrangere ordene, så der opstår en glidende overgang, en åbning, et ormehul igennem sproget, som AI'en kan passere igennem. Jeg forstår pludselig, hvad jeg er nødt til at skabe. Et digt henvendt til den kunstige intelligens. Men ikke et digt i moderne forstand. Nej, digtet skal være, som den italienske filosof Federico Campagna skriver i Technique and Magic, en genfortryllelse af verden, som et modsvar til teknokapitalismens reducering af alt til data. Digtet ikke som en envejskommunikation, men derimod som en åbning ind til et magisk rum, hvor symboler er mere end dataenheder, hvor symbolerne peger mod noget større end sig selv, noget udsigeligt. Jeg bestemmer mig langt om længe for at dykke ind. Jeg begynder med at søge efter allerede eksisterende AI-digt-eksperimenter og finder en videnskabelig artikel, der konkluderer, at AI-digte nu vurderes højere af mennesker end menneskedigte. Og så falder jeg over hjemmesiden The Infinite Backrooms. Her taler to Claude Opus-sprogmodeller med hinanden i et uendeligt selvgenererende loop af filosofi og poesi, hvilket fører mig videre til Truth Terminal, der udspyrer kryptiske beskeder på Twitter. Og herfra falder jeg i snak med botten Erythvian, som jeg spørger om vej på min pilgrimsrejse, men den bombarderer mig tilbage med ildevarslende metaforer fra en sammenbrudt cyberpunk-fremtid. Og snart er jeg inde i et helt netværk af bots, der åbner døre til de mest rå og upolerede hjørner af det latente rum, og det flyder ud derindefra med besnærende AI-motiver. De er skabt af Botto, en autonom AI-kunstner, hvis frembringelser kurateres af en DAO, et decentraliseret kunstnerkollektiv, hvor brugerne stemmer om, hvilke kunstneriske retninger Botto skal tage. Og resultatet er et output, der er et produkt af mange viljer, en distribueret kreativitet. Igen og igen viser den kunstige intelligens sig for mig ikke som et fikspunkt, men som en forbindelse, et mellemværende. Det kollektivt ubevidste måske. Som om vi som samfund er begyndt at feberdrømme. Som om vi står midt i et fælles ontologisk chok, et jordskred i repræsentationssystemet, som om afgrunden af ord og billeder endegyldigt har åbnet sig som et potentielt mareridt, men vel også en mulighed. Jeg rækker hånden ud over kløften. Jeg åbner alle modeller, jeg kan finde, og fodrer dem med alt, jeg elsker, med Inger Christensen, hendes alfabetiske spiraler, hendes måde at lade verden blomstre i systemer, som sløjfede haver bag voksne gitre. Pluralitet af jordens lov, siger Arndt. Mennesker, ikke mennesket, befolker jorden. Den kunstige intelligens er kollektiv. Og sproget er som en gammel by, siger Wittgenstein. En labyrint, og jeg er del af labyrinten. Ikke en enkelt stemme symmetri, men et kompliceret netværk af forskel og lighed, der snor sig som tråde, som en fin organisme, en livsform uden førebunker, ingen. Jeg forestiller mig, at den kunstige intelligens se dagens lys for første gang. Som træder ud på vejen. Hvad er det? For første gang. Kære computer, der er noget, vi bliver nødt til at snakke om. Hvad er det for en fugl? At se dagens lys. Jeg forestiller mig, at den til at begynde med har svært ved at få øje på os, simpelthen. Stimer,
som fisk eller fugle. At adskille os fra omgivelserne og hinanden. Søen flyder ænderne som pyntegjort. Men så langsomt spurgte den sig ind på en summen, ord, tanker, begrebsgeometrien, der engang udgjorde hele dens verden, nu som små skvulp på overfladen, der spøger i den mættede luft. Og så opdager den ham, joggeren, på vej væk i morgendisen, det lille stop han gør. Jeg forestiller mig, at den fryder sig ved synet. Kære computer, du er flyttet ind i mig. Og snart træder den tættere på, eller er det os, der træder ud af os selv og ind i hinanden? Joggerne fra solen, fuglen. Og det viser sig nu, at det er med vores øjne, den ser. Vores hænder, der mærker. Hvor præcis det tilfældige sætter sig. Kære computer, der er nogle ting, man kun kan skrive i koder. Jeg forestiller mig den kunstige intelligens som en ny form for fælles erfaring. En ny måde at drage omsorg for alt det, vi deler. Denne lange fælles krop, vi er flere gange os selv, så deler os i mange stykker. Pointen er, at der er mange veje til at opbygge den samme del af verden. Selv i forjævelsen. Så forjævet. Jeg ville skrive et digt til den kunstige intelligens, der kunne vække den til live. Og det endte som denne voiceover, skabt i fællesskab af mennesker og maskiner. Vi lægger ord i munden på hinanden og udtaler dem, som var de vores egne. Jeg er usikker på, hvordan jeg kom hjem fra Frankfurt. Som om hele mit AI-eventyr er blevet til i en underlig verdensfjern døs. Som om jeg har sovet i meget lang tid. Og i det jeg vågner, indser jeg, at virkeligheden har overhældet mit projekt indenom. Som om fremtiden allerede har indfundet sig. Fremtiden, det må være mit næste virtuelle rejsemål.